Hej alle sammen. Som I nok har set, har jeg fået en ny YouTube-kanal. Det er fordi den anden er åbenbart blevet væk, men I kan stadig se den. Men det kan jeg ikke. Så jeg ved ikke helt, hvad der er sket med den. Jeg tror, den er blevet slettet fra, der hvor jeg laver min... Eller der hvor min ven laver videoerne, for det er ham, der styrer den. Så jeg sender egentlig bare alle videoer hen til ham, så han kan lægge dem op. Så den nye, den hedder Rasmus' univers, hvor alt kan ske. Så jeg synes lige, I skal hoppe ned og follow me. Ja, follow me. Det er den side. Så ja, jeg synes bare, I skal gøre det. For jeg vil gerne op på 117 på ligesom den anden. Så ja, det var egentlig bare lige det, jeg vil sige, at jeg har fået en ny YouTube-kanal. Så hop ind og følge den. Der kommer til at ske en hel masse. Jeg genudsender nok, hvor jeg er med i MGP-dansen, som jeg lige sætter et billede ind af her. Så den kommer på min nye også, så I lige kan se. Og så håber jeg også, den går viral, ligesom på den anden. Så ja, det var egentlig bare det. Vi ses i næste video, eller hvad det nu ender med. Hej hej!